det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, at vi kommer rigtig godt ind i kampen. Vi har snakket om det inden kampen, at vi skulle komme ud med energi og iver. Vise lidenskab, når vi vil det her. Tag lidt af de ting, vi leverede i anden halvleg op i Randers med til den her kamp. Og det synes jeg, at spillerne leverede. Og jeg synes, at vi spiller en fin kamp. Og det er lidt ærgerligt, at vi ikke kan få noget ud af sådan en fin præstation, som vi leverer hos spillerne i dag. Godt havde ham, Martin Vingård, som også har haft et rigtig, rigtig fint efterår. Og sparker her strålende på stolpen. Marginaler holder Nordsjælland fra føringen. Det er kun for anden gang, at vi indkasserer mål efter dødbold i løbet af den her eftersæson. Selvfølgelig ærgerligt. Vi slipper lidt markeringen, eller Aga er dygtig nok til at kunne komme først på den bold. Jeg synes, at vores reaktion er egentlig okay. Så fatter vi lidt med bolden ved det andet mål. To små afleveringer, som var lidt urutinerede, kan man sige. Og de straffer os med et rigtig godt mål. Der var der op og bakke, men jeg synes, anden halvleg, der bliver vi ved. Og det kommer selvfølgelig en afgørende kendelse, da vi scorer et regulært mål, som vi ikke fik med. Men der vil jeg så også rose spilleren igen, at de blev ved. Og det synes jeg er meget tilfredsstillende, at på intet tidspunkt i kampen, så var der opgivende attitude.